Tilbage. Der var noget... Huh. The wooden door is locked with a magical spell. Ja, der er altid døren står tilbage. Hvorfor sjovt? Jeg synes, det er mærkeligt. Jeg passer alt muligt tøj fra sidste år, men jeg voksede op af. Så nu Jeg fik ikke vokset ud af. shorts og nederdel ud, fordi de er blevet... Jeg kan godt passe dem rent, men i længden bliver de så korte. Så sådan nogle søde shorts. Og det var en grim nederdel. Nej, Nederdel! Nederdel! Ja, hvorfor er det kun nederdel? Jeg hader, hvad hedder det nu? Jeg hader min mors... Jeg hader det nu. hvad snakker du aldrig til YouTube, eller hvad? Eller recorder du det bagefter? Så jeg recorder lige nu. Jeg snakker, altså, når jeg laver multiplayer, så snakker jeg ikke til YouTube. Men når jeg laver single, så gør jeg. Nå, okay. Fordi, Det er fordi, jeg vil også gerne lave nogle YouTube-kanaler, men det kan du hjælpe mig med, kan du? jo, jeg har mange. Jeg har givet min første til min ven. Hvad er det, de laver? Vi griefer. Vi griefer. Jesus. Ja, Jeg har Men- en stenøkse. imens vi recorder. Imens jeg recorder. Hvorfor kan jeg ikke passe mit Okay, den der kan man ikke ødelægge, det der. Ja! Shit. Jeg tror, jeg lige faldt. Okay, ej, hvor grimt, du kan ikke ødelægge den der. Du kan ikke, den, lige præcis den blok 3 kan du bare ikke ødelægge. Ej, det er grimt. Hey, Sarah Jasmin er på. det er jo været lang tid. Hvem er Ismarie? Jasmin! Ismarine. Det er et godt navn. Det lød sådan. Jeg kan lave dig en jern eller en stenøkse, hvis du vil have det. Jeg har to... Nej, jeg har to wood. Nej, to cobblestones. Jeg skal bare bruge en mere. Vil du have en? Ja. Prøv på en mig. Cobblestone. Så lad mig det. Hvorfor snakker I så meget om mig? Fordi vi ikke... Spiller det. Jeg vil ikke snakke om noget andet. Så hvad? Som hvad? Du snakker om Minecraft, det er godt. Jeg hader Minecraft, når jeg ikke kan spille det. Når du, Og jeg er mørk. når du ikke spiller det? Ja, jeg går ud og finder noget at spise. Jo, sja! Ja, Ja, man kan ikke ødelægge den med døren. der er... Eller er der et rum der? Nej, jeg er hernede. Der er ikke noget dernede. Har du? Er det en mod? Ja, ja. Wallhack og sådan noget. Hvis du ved, du hvad wallhack er? Nej, men jeg ved... Nej, det gør jeg så ikke. Ved du, hvad aimbot er? Nej, Wallhack, det er, at du kan se igennem vægge. det er det ikke X-ray. Nej, nej. X-ray, det kan du finde ting, men wallhack, det kan jeg se igennem vægge. Og aimbot, det gør så, hvis jeg skyder med en bue, for eksempel, og jeg har taget det på, så rammer jeg kun hovedet. Det er meget effektivt. Remember to what you can... Whoa, every hour. Oh, shit. Jeg hader det der. Hey, jeg har fundet noget her. Hvor ved hvad? Her. Der er sådan noget. Vi explorer os lige nu. Wow, What the fuck? sjovt. No, nej. Hvad fanden er dernede? Det ved jeg ikke, men du skal kigge hver gang, der er sådan noget cobblestone, så skal du altid kigge under det. Der er lava. Ja, der er lava. Hvad er der? Kan du se det? Nej, det er fordi min computer har sådan noget... altså min computer, den jeg bruger, det er det er en sådan en, man bruger til at lave reklamer med. Så for eksempel, hvis nu der er lava cirka 60 blok ned, så kan jeg se det. Altså så der kommer sådan farver op af det. Nå, er det her snart ikke ødelagt nok? Jo, så kommer iron. What the fuck? Jeg elsker det. Nå, kom, jeg kan se kister. Wow. Kistefinders. Just fine. Hvad står der her? Big BDF. Ej, mand, de er lukket med magic spears. Nå, vi kan da få masser af træ heroppe. Hvad fanden er det for noget lyd? Nå ja, det... Ja.
Jeg hader bare den nye lyd af trapper. Altså, ikke trapper, men stiger.